Pula's Corner, det er kommet for at blive. Skal vi op og spille lidt basket i dag? Cykle og basket. I dag skal vi altså give det gas. Det var hårdt sidste gang. I dag skal vi lave lidt mere. Hvordan skal I gang med at bygge banen? Jamen det kan vi da blive. Der skal ske lidt. Ja, kom ud. Jeg tager nogle andre med til dig. Er de her ikke bedre? Hvad mere? Goddag Mads Vilksom, og velkommen i Hulas Corner. Mange tak. Der er jo noget med, at du har været her længe. Og i starten, der var du den eneste uld, der var heroppe. Hvordan var det at være her i starten? Jamen altså, der var jeg jo en ensom ulv, som man kan sige. Jeg skulle ud og prøve noget nyt, og det var godt nok en helt anden verden, jeg kom op til her. Meget mere afslappet stemning, og ja, en helt anden, hvad kan man sige, kultur i omklædningsrummet også. Og, så det var faktisk rigtig sjovt at prøve, at det har så vist sig at være ligesom min vej, eller min stil for det her med, hvordan man omgås andre mennesker. Så det har været super fedt, og nu er der så kommet andre. En hel masse andre små ulveunger, og det er jo nogle, jeg kender i forvejen, så det er fantastisk at mixe de her to ting med rigtig gode venner, og så en hel masse flinke folk heroppe. Jamen så er det jo det der med, at vi bliver jo kaldt de små ulve. Altså vi lille Midtjylland bliver vi kaldt heroppe i Hobro. Kan du se nogle sammenligninger, eller hvad tænker du om den udtalelse? Ja, jeg har godt nok ikke hørt det, men det kunne man da sagtens. Altså man kan sige, at vi er den her lille klub, der har den her drøm lige nu i hvert fald. Det var nok ikke den samme drøm, som der måske var for et halvt år siden, men lige nu i den situation, vi er i lige nu, der kan man godt sige, at vi er de her små ulve, der jager et eller andet. Og det kunne jo blive rigtig spændende, hvis det kunne blive virkeligt, ikke? Men det synes jeg, der er en meget fin sammenligning. Jeg der laver sætter gang i nede i, når der skal synges efter kamp og sådan noget. Altså hvad er det I går og laver der? Jamen jeg kan sige, at Bøge, Ralle og jeg, vi har været venner i mange år nu, syv år. Så vi kender hinanden utrolig godt, der har den samme form for humor. Og man kan sige, at alt det, vi synger ned i omklædningsrummet, det er som regel for sjov. Det er som regel nogle meget, meget store ting, som nok aldrig kommer til at ske, vi synger om. Og vi kan godt lide at sætte lidt gang i hverdagen dernede og ja, bringe nogle sjove emner frem. Og det tror jeg, de fleste de nyder godt af. Det håber jeg i hvert fald. Det har i hvert fald ikke sagt noget til det endnu, så vi prøver ligesom at lave den her linje 3, der ligesom, ja, laver nogle sjove ting.